Velkommen til den her første serie, Andy er i gang med at lave sketches. Jeg laver en video hver lørdag. Og i dag der er det lørdag simpelthen. Så det hedder Squishy lørdag. Og jeg har sådan faktisk fået inspirationen fra en der Viola. Så nu går jeg på internettet og så søger på en squishy som, og den laver vi selv. Det er bare det går ud på. Squishy caramel. Okay. Velkommen til Sneakers lørdag. Og så den tør. Jeg henter lige min telefon lige her. Det er mest så bange, for det var rengøringsdame, havde taget den. Ja. Men jeg var bange for, at jeg havde kommet til at lægge den i vinduet i stedet for. Nå, det er ikke det, jeg skal hente. Okay, så vi skal få det. And 2 minutes. Hvad? Jeg ser rugbrødet her. En gris. Nej, var en gris. Og de ser leverpostejerne af. Ej, var en dreng. Faktisk. Undskyld, fordi jeg nogle gange lige skal gå. Det er fordi sådan, ja. Jeg skal hente noget til den her video, så det er derfor. Så nu sidder jeg lige på internettet, og der er nogen, der har skrevet til mig, nu har jeg det lige her over i siden her. Men nu må jeg spille til. Ja, jeg kommer med det i 2 sekunder. Jo, men så kommer jeg igen. Der er nogen, der har skrevet den der nummer, og jeg har den lige i siden. Og så vi har imellem alle dem her, og jeg har min telefon, der står lige over, at de skal sætte. Ja, jeg har min telefon, så den står lige der. Så jeg spoler bare. Den der, så har vi imellem alle den her, den før. Okay. Så jeg lukker øjnene, og så gør jeg sådan her, og så den jeg vælger bliver den. Okay. Så gør vi sådan her. Nummer 1. Okay, det er den der. Altså for min side. Og så jeg tænker, vi starter med nogle af de små. Okay, det var den her, jeg skulle lave. Jeg tror faktisk mere, at jeg vil lave den her. Den er sådan okay, fordi var det ikke den? Jo, det var den, jeg så på. Jo, hold vent. Jo, det var. Jo, det var det. Okay, for at I ikke tror, jeg snyder, så er det på den. Sådan der. Okay, jeg tænker, vi tager nogle af de små først. Det vi starter med hele den her serie, det er at lave panda buns. Så den vi starter med, det er en hjertepanda bun, tror jeg. Jeg ved ikke helt, ja.
Men så skal jeg finde noget papir, hvis jeg kan finde det. Mor, ja, jeg skal nok hente det. Men skal det være lige nu? Prøv lige at vente, du skal det. Okay. Vi laver den her hjerte en. Så ja. Så det vi skal gøre, det er at tage en eller anden grund tingest. Jeg tager bare min højtaler og lægger den. Kan ikke finde ud af, hvad den lyder. Jeg tror bare, det bliver den. Så skal jeg bruge en eller anden blyant eller en eller anden freaken til at gøre det. Så det er umuligt. Det går ikke særlig godt, så jeg vil lige tage en knok. Kommer du med din madplads? 2 sek. Nu er den lige og så nu. Ja. Jeg laver den med baggrund, fordi jeg gider ikke lige sidde og rode med alt det der. Så laver jeg lige hjerter. Og nu. Så solskyder det på det område. Det er lige lidt svært, når man ikke har tegningerne. Hej Siri. Nej, hun er lige gået ud af det hele. Pisse. Jeg har den lige siden sådan her. Det er også det, jeg gjorde før. Nu skal vi til at farve. Her er det sådan, er der ikke nogen på. Jeg har prøvet noget af den her farve. Så okay, vi tager bare en person i stedet for det. Okay, jeg har ikke lige den samme røde, så sådan der. Og til gul, der finder jeg lige en gul en, fordi vi har forskellige gule, så jeg tænker, at jeg foretrækker den her, fordi ja, den er lidt på. Og simpelthen fordi jeg laver det her squishy lørdag. Det er fordi, at jeg har ikke særlig mange squishies. Og så tænker jeg på, at det ville være en meget god idé, hvis jeg gjorde det. Fordi men så havde jeg bare lige så tænkt, at bare fordi, at hun ikke følte, at jeg tog hende til det. Så
Så jeg valgte ikke at lave sneakers lørdag. Fordi jeg havde først tænkt at lave sneakers fredag. Sneakers fredag. Men så ville det stadig være lidt efter hende. Som det var en joke, det jeg lavede. Eller det hun lavede. Jeg synes faktisk, det var rigtig fint, det hun laver. Det er et kæmpe stykke arbejde at lave sneakers fredag. Eller sneakers lørdag hedder det nu. Så jeg lige klippe den ud, og så vil jeg lave selve baggrunden for den. Og på de fleste, så vil jeg komme til at være blå baggrund, eller det kommer an på, hvad den projekt er. Men den her kommer i hvert fald til at være blå baggrund. Fordi det er en emoji, og der skal den ind i emoji, der kommer. Altså en emoji-bold. Nu har jeg lige fået lavet den færdig, synes jeg er meget godt. Så vil jeg lige tage noget tape, og så vil jeg lige... Og jeg overgår ikke sætte det i speed, fordi jeg tænker godt ikke at se med på den her video helt normalt. Men jeg skal hente en pose. For ikke ligesom at bruge hele den her pose, så lægger vi den over. For ikke bruge den hele. Fordi man behøver ikke bruge en helt pose bare til sådan en her.
Så her kommer den til at se ud. Jeg synes, det er lidt ærgerligt at squishe den. Men det må vi jo næsten blive nødt til. Så den her, jeg synes, den er rigtig sød. Okay, den kommer ikke lige ud igen, men trods alt synes jeg, den er rigtig sød. Og så nu lægger vi den ned til en squishy-samling. En squishy-samling her. Okay, mange, men engang havde jeg flere. Jeg sorterer jo i dem. Så nu lægger jeg den der. Ja. Og